Normalt fylder Danmark jo ikke meget i det samlede internationale vinter-OL-billede i Sochi. Men nu er 2 danskere kommet på alles læber i Norge. Men det er altså ikke atleter, der er tale om. Det er kommentarer som dem her, der har vakt interesse ud over Danmarks grænser. Det er en skandale! Are you fucking kidding me, man? Det er en skandale! De kører 6 mod 6. For vores 2 snowboard-kommentatorer på DR3, Martin Kampmann og Peter Falktoft, hitter i Norge efter Ståle Sandbæks kiksede guldmedalje. Holder bare ikke! OL er helt sindssygt svært i Norge. Det mindste lille ting som handler om nordmenn og OL, da lager vi det. Ja, faktisk er de så populære, at et norsk tv-hold er rejst hele vejen fra Oslo til København for at følge de 2 ordekvilibrister under dagens transmission. Velkommen tilbage til vores vinterolympiske studie. Nå skal vi dyrke disse 2 danskene og gøre det til store stjerner i Norge. Det bliver jo ikke større. Altså, det er jo simpelthen det rigeste svin i hele den skandinaviske klasse, så at sige. Så der er der endnu en mærkelig krølle på CV'et her. Ja, Ståle Sandbæk, triple call! Skandaleklippet er det mest sete under vinter-OL på TV2 Norges hjemmeside, hvor over 250.000 har kigget med. For det er kun takket være de herrer, Kampmann og Falktoft, at snowboardfinalen har fået omtale. Så det var jo kanskje når danskene dro på og sa at dette var en skandale, at vi skjønte at nei, søren, kanskje vi burde hatt gull. Første guldmedalje nogensinde i slopestyle! Tak til Ståle Sandbæk! Og sådan er det endt med, at 2 danskere, der slet ikke er i Sochi, bliver helte i Norge. Og noget kunne tyde på, at de bliver de eneste. For os så er det lidt sånn eksotisk med dansker på ski. Men hvis dere har en chance, så skal vi lage noe på de, altså. Det lover jeg. Ja, det er det tætteste, vi nogensinde kommer på dansk guld i nogen slopestyle-disciplin overhovedet. Bare til en kæmpe stort.